Så kom jeg på Aarhus Torv, og som I kan se, fik jeg lagt make-upen her til morgen, selvom det gik lidt stærkt. Jeg har talt med Stine det sidste par aftener og nætter til klokken 1:30 eller så. Så jeg er sådan lidt træt af morgenen, og lige pludselig vågnede jeg bare, da klokken var 10:30. Gud, jeg skulle mødes med Nadia klokken 11 på Aarhus Torv. Så det blev bare en hurtig kop kaffe med Thomas og ud af døren. Så nu håber jeg mig og Nadia, at vi kan spise noget morgenmad sammen her på Aarhus Torv. Men som sagt, så står jeg hernede i den her uhyggelige kælder nu. Og tror jeg, at jeg fandt Nadia. Der står Nudi! Hej, skat! Og dit hår, det er blevet så langt, du skal lige gå til siden, der kommer en bil, skat. Nå, Nudi, det var godt, du gik hen og ventede på mig. Jeg blev altså lidt forsinket, fordi jeg vågnede lidt sent. Det er okay. Men du havde også snakket med Stine i går, ikke? Jo. Nå, men det må jeg lige høre. Nå, skal vi gå ind på Aarhus Torv? Ja. Det må jeg lige høre. Det er dejligt, at man kan facetime med Stine, ikke? Så er det også, som om hun ikke er så langt væk fra en. Ej, må jeg lige se, der er det ikke dejligt hår at blive så langt nu, du også har sådan lidt smart frisyre. Ej, det bliver flot. Du skal altså bare lade det blive langt, Nadia. Jeg lover dig, du var lille. Du havde det flotteste, længste hår, og du har naturkrøl i, Nadia. Ja, det håber jeg for. Og det er jo også smart nu, det er vokset. Det er ligesom om, du er sådan en model, der har sådan en kort hår. Hvad hedder det? Kort? Kort hår frisyre. Kort hår frisyre. Det var lige nok det, jeg ville sige. Du er sød, skatte, min datter. Og nu skal vi have hygge i dag. Kom, Nadia. Nu synes jeg, at jeg ikke skulle køre elevator. Ja, hvordan har du det med at køre elevator nu? Har du slet ikke svært med at køre elevator? Der er jo nogen, der er forbi for at køre elevator. Ikke mere, men jeg havde en gang, det kunne jeg slet ikke. Nej, det kunne du altså ikke, Nadia. Du ville hellere gå op på 10. etage på trappen. Ja. Jeg ved ikke, hvad klokken er. Jeg håber, vi kunne nå for brunch. Det kunne være så lækkert med brunch. Så lige her, jeg kigger på Vivaldis. Der står brunch her. Jeg tror bare, det skal være inden klokken 12 eller 13. Serveres mandag fredag indtil klokken 12. Ja. Så kom Nadia med kaffen og lidt juice, og nu venter vi på brunchmaden der, ikke? Også mig. Men Nadia? Jeg har lige taget håndcreme på hænderne. Jeg tænkte, du ville hælde lidt kaffe op til mig. Ja. Ej, se, jeg også får sådan en lille chokolade med. Men jeg tror også, det er sådan lidt stempelkaffe. Det er sådan lidt finere kaffe, ikke? Jo. Meget hyggeligt. Ja. Men du har fået brunch mange gange, har du ikke? Om det er lang tid så. Hvad er det? Ej, jeg synes, du spurgte, du skal. Hvor meget skal du have? Bare lidt mere. Tak, tak, skal jeg. Tror du ikke, at... er det sådan noget med cocktailpølser og bacon? Oh, og... Ej, det er altid lækkert. Men jeg har ikke fået brunch så længe, fordi jeg kommer tit efter 12. Okay. Nå ja, så kan man ikke. Nej. Hvad er det for en juice? Æble. Æblejuice? Ej, hvor vi hygger. Vi hygger så meget. Og det er bare dejligt at have en dag med Nadia i dag. Jeg håber også, I får en rigtig dejlig dag. Jeg skal nok optage, når maden kommer, så kan I lige se, hvordan det ser ud. Du må godt få min chokolade. Nej. Er du sikker? Ja, bare spis. Tak. Ej, hvor er det lækkert, Nadia. Det er simpelthen så lækkert. Mm. Der er brød, og hvad er der mere? Yoghurt, Nutella, ost, spejlpøl, syltetøj, og jeg har ikke bacon. Jamen altså. Synes altså, det er lækkert. Mega lækkert. Er der noget bestemt, du skal kigge på bagefter Aarhus Torv? Det ved jeg faktisk ikke endnu. Ej. Du har ikke noget bestemt, du skal købe i dag, eller du mangler, eller... Nå. Så jeg skal handle lidt stort ind. Jeg skal handle lidt stort ind. Vi har ikke noget skyr derhjemme, og vi mangler nogle små ting, så vi skal i hvert fald i Føtex, Nadia. Ja, det er altid hyggeligt i Føtex, ikke? Nu slukker jeg lige, så vi kan nyde maden sammen. Så sidder man så her alene, og Nadia har forladt mig. Jeg sidder så her alene ved det her bord, hvor der ruder enormt meget. Ej, jeg driller bare, Nadia, hun er ude at ryge, så selvfølgelig skal hun have lov til det. Så sidder jeg bare lige hernede med en kaffe, og så skal vi lidt videre og shoppe lidt. Nå, nu tror jeg, at Nudi, hun kommer. Hej, Nudi. Er du ude at ryge? Nå, skal du komme ud og shoppe lidt, Nadia? Ja. Vil du gerne normalt først, eller skal vi gå i... Hvad er det? Var det ikke at tisse? Tror, det er der ikke nogen, der kan tisse på vognen, Nadia? Skal vi gå normalt? Du elsker normalt. I love normal.
at hun elsker normal. Hun vil altid rigtig gerne i normal at shoppe og kigge. Der er heller ikke særlig mange mennesker herinde i dag. Nadia, er du ved at rive det hele ned herinde i Føtex? Står lige herinde i Føtex, og jeg har tænkt mig at købe nogle strømper. Der er 3 for 20 kroner, altså 3 for strømper for 20 kroner. Det er billigt. Og jeg bruger altså 39 i sko. Jeg tager dem her til Amalie, Sofie og Nadia. Man prøver at se dernede, der så er damestrømper og herrestrømper. Så kunne jeg bare vælge et par af dem her. Sådan et lille par har jeg ikke. Er der noget til 39? Er størrelse 39? Det må være til damer. Den tager jeg. Tak, tak, Nadia. Og vi har været i normal at shoppe også. Det er en hyggedag i dag. Mor og datter dag, ikke noget det? Rigtig mor og datter dag. Og jeg elsker det. Jeg synes, det er så hyggeligt, at vi har mulighed for det. Skal du have en pung? Nej. Altså tasker og pungen, ikke? Det kan man ikke få nok af. Nej, det er rigtigt. Hvad er det, du siger, Nadia? Hvad er det i loven? Er det ugens tilbud, eller hvad? Ja. Hvad koster den? 179. Okay. Så nogle gange, Nadia, når du har så kort hår, det vil være super flot til dig at fremhæve dit kort hår og dit smukke ansigt. Tror du? Ja. Jeg vil gerne fære dem. Jeg ved ikke, hvad de koster. Åh, hvor er det så sødt. De koster 29. Det er okay. Jeg tror, de vil være så søde til dig med det kort hår. Ja, det vil jeg gerne. Ja? Tak, mamma. Det var så lidt. Synes du ikke også, det skulle være den her størrelse, Nadia, den mellemste? Jo, for jeg synes, det bliver lidt for stort det her. Jeg har det med nogle andre i sådan her, man kan bare det skal mærke. Ikke være sådan en hula-hop-ring, vel? Nej, og de er blevet lidt for små. Ja, jeg synes, de der, de er super søde. Tak, mor, hvor er det var så lidt. Det er faktisk meget sødt, Nadia. Må lige se. Du kan jo ikke se dem. Det er vandkamera. Ja, altså, der er et spejl derovre ved solbrillerne. Hvor er det en, der lige er blevet født? Jeg er sådan en baby, der lige har fået hår. Ej, jeg synes, det var meget sødt. Nå, men jeg købte mig også nogle øreringe. Mine øreringe, de ser bare sådan her ud. Det er sådan små. Er det sommerfugle? Jeg tror, det er. Og strømper til Thomas, så bliver han så glad. So happy. So happy. Hvad er det for noget, Nadia? Jeg købte sidst en normal til Holly, hvor man sætter hår ind, og så kører man, og så kommer der striber i hår, og så holder det i nogle dage. Ej, kan man så lave striber i hår med det der? Ja, det er altså ret sjovt. Det lyder meget sjovt. Ja, det har fået mange. Og så er det lige til at vaske ud. Det lyder altså sjovt. Det er også godt, hvis du gerne vil tæve dig. Milkshake. Åh ja. Og de ser altså meget gode ud. Ja, der er også meget protein i. Men altså, nu har vi bestilt en hel kasse proteinbar, der kom i morgen, som vi skal bruge, når vi træner, så... Ej, nej, jeg skal have noget karamel. Noget, der ikke er alt for usundt til pandekær. De bruger det, det her. For det glemmer jeg at bestille, da jeg bestilte kassen. Der er 0% sukker i. Der er også hvid chokolade. Ej, det tager jeg. Og der er en for før. Det er det her, alle bruger. Også de skyer, nogen, der putter det ovenpå. Og man kan også bruge det i pandekær, Nadia. Ja. Ej, jeg skal have en af hver, Nadia. Når der er 2 for 69. Ja. Ej, så vælger jeg 2. Hvad synes du, jeg skal tage, Nadia? Hvid chokolade, eller... Det er svært, ikke? Er du, hvad for en er den, du gerne vil have? Karamel, tænker jeg. Ej, så tager jeg den her, og så smager man jo altid den der, så jeg nok tager den der. Du tager den næste. Jeg synes, det er svært at vælge. Det er også en bodylab-proces. Ja, men jeg synes, det er lidt ærgerligt. Jeg har lige bestilt en hel kasse. Ja. Protein bare for Bodylab, og jeg har bestilt det der protein-pandekage. Og det var ikke på tilbud, og her er der bare mega tilbud for Bodylab. Sådan er det. Det er svært at vælge. Jeg tror, den her er god. Tror du, den er chokolade? Nej, eller den her. Vi tager den her. Ja, det vil jeg også have taget. Men det her rigtig mange bruger. Det var også det, jeg sagde til dig. Så pandekage, det der proteinpandekage, og så det der i, så er det lidt sundere, ikke? Meget sundere. Ja, vi vil jo gerne... Der er intet sukker i det her. Nej, det vil jeg gerne. Så kan man lige få noget lækkert, selvom man prøver at være sund, ja. Nadia. Nadia, det er jo lidt vildt, at jeg har stået bestilt ind for Bodylab, og de har det i Føtex. Hvordan kan det være? De har fået så meget her. Fordi også, hvis du skal have gæster, der er intet sukker i den her brownie. Ej. Og du skal bare blande med vand. Det er også Bodylab.
Ja, men jeg tror, jeg skal da være bestilt på nettet, for der er jo heller ikke rigtig tilbud på nettet, nej, tror jeg. Nej, jeg tror også, at vi skal købe sådan noget. Men skal man bare finde det Føtex, men jeg anede faktisk ikke, man kunne finde det Føtex. Der er mange penge at spare, Nadia. Sådan noget her, tror jeg også er lækker, hvis I kommer til det punkt, hvor I gerne vil have en lækker shake, så er det sådan noget vaniljepulver. Jamen altså, vi vil jo gerne tabe os lidt, men samtidig kan vi heller ikke rigtig undvære vores måltid, og sådan har jeg det også lidt. Det skal heller ikke blive for kunstigt. Fordi hvis man virkelig bare drikker sådan noget, går på kur, så er jeg bange for, at man tager det helt på bagefter. Men derfor kan man stadig nogle gange godt udskifte en rigtig kage med en... Ja, ja. Det er godt 60 kroner lidt dyre, men altså, det koster det også at købe en kage bagerne. Men Nadia, hvad var det, jeg sagde, jeg gerne ville have herovre? Proteinella hedder det. Der er ikke sukker i den, du tæller? Nej, der er intet sukker i Bodylabs produkter. Så tager jeg det. Det tror jeg børnene, så kan de få det om søndag. Og den hedder Proteinella? Ja, de må nok ikke kalde det Nutella jo. Den tager jeg. Og du skal jo også købe nogle proteinbar, nu skal du til at træne med mig og Thomas, Nadia. Det er jo så glad for det, Nadia. Nej, jeg lover dig, jeg er så glad for min træning, og det bliver du altså også. Ej, kan vi lige gå om på den anden side, mor? Der er flere produkter. Ja, ja, ja. Hvad har det her? Ja, det er jo smart, hvis man gerne vil have så hurtigt sådan noget måltidserstatning. Og der er jo ikke en baby, er det ikke sådan en baby, jeg får? Nej, jeg ved, hvad du mener, men altså... Det er rigtig smart. Dem der har jeg vist købt før, de er rigtig gode, de der proteinbar. So good. Men det var meget helt fint, for det var også det der, Stine købte meget engang, de der, fordi der er endnu sukker i kamvinden også. Nej, men jeg glæder mig til at prøve vores proteinpandekager med det her, uden sukker i. Nå, nu må vi hellere følge den sæd, vi har med, Nadia, vi skal købe meget mere nu. Vi giver det et streg karamel over skyerne, for at give den lidt salt og karamel. Ej, god idé. Bare lidt streg over skyerne. Og det er jo heller ikke usundt. Nej. Hvordan synes du, det går med at sætte Cola Zero under vognen? Den var lidt for... Der er ligesom ikke noget under vognen, skal jeg? Kan man sige, den var lidt for... Jeg kunne ikke helt være der. Og så går jeg Nadia med. Hun er så sød til at hjælpe sin mor. Og hun er så praktisk til at hjælpe mig. Det er dejligt, Nadia. Det er godt. Jeg er omringet af søde mennesker i mit liv. Dejligt. Så kører det. Hvad laver du nu med det der? Jeg skal bare åbne det. Du kan ikke rive låg af køledisken. Det mener jeg altså helt seriøst. Skulle du ikke bare finde noget laks? Du er altså for sjov, Nadia. Du kommer hele tiden galt afsted, skat. Hun er simpelthen for sjov. Hvorfor? Jeg har da taget laks. Min ser altså fin ud. Det skal laks se ud, skat. Så er det vi snart fastelavn. Nu er fastelavnstønderne kommet frem. Og der er faktisk mere fastelavn her. Det er vist godt, Sofia er med, ikke er med. Ej, se den der til at med. Hun vil være helt vild. Så havde de pladet livet af mig. Og den der kunne jeg altså godt finde på at købe til at med. Jeg må lige se, hvad størrelse der er bagefter. Men bortset fra det, så har vi fået handlet godt ind. Og jeg er glad for, at jeg har fået Nadia med på vognen til at spise lidt mere sundt. Jeg er også glad for, at Nadia er med på at starte med at træne. Det tror jeg også vil være rigtig godt for hende, ligesom det er godt for os. Her nu det. Og se lige, hvor sunde ting, hva'? Ja. Jordbærsalat og... Ja. Ja. Hvad har du lagt sådan noget salat? Godt med lidt sundt, ikke? Har du set det her? Kunne du se Mali i den her? Ja, det ser stemt som helst. Lille havfru, skal jeg ikke se, om den er i hendes størrelse? Ja, fordi jeg ved simpelthen ikke, hvad Mali skal være til fastelavn. Det er heldigvis det første starten af marts i år. Ja, men det vil lige være Mali med den fastelavn. Jeg håber, den er jo 10 år. Der er enten er der 4-6 eller 7-9. Så får hun 7-9. Ej, prøv at vente den om. Malle bliver så glad. Der er pakket ind, ikke? Jo. Der er kun Malle størst tilbage. Men hvad skal vi gøre med Sofia? Hvad skal Sofia være så? Ja, Malle vil blive så happy. Den får Malle til faste lavn. Kan det både være heks? Heks? Jo, det er bare det der med Halloween, der synes jeg tit, de også er hekser. Jeg tror altså mere, at Sofie vil være troldmand. Hun skal nok have en 7-8 år. Hun er jo lige at syge lige om lidt. Der er 4-6, og så er der 7-9. Åh, det er svært. Hun er heller ikke så stor i dag. Nej, hun er ikke så stor bare. Må jeg se noget på? Og hvad er 7-9 bliver for stor på? 4-6 også. Det er lige småt nok. Hun bliver 7 år. Jeg tror, du skal have fra 7-9. Ja. Skal hun være troldmand? Ja, må jeg lige se politikostymet, fordi så kan jeg vise hende det på videoen, og så må jeg bytte det, hvis det er noget. Så må jeg lade være åbne det. Det synes jeg var lidt sjovt. Tror du hellere, hun vil være politimand?
Jeg tror bare, det er Sofia. Så lad vi hende blive politimand. Ja. Hun har også håndjern derhjemme. Hun har håndjern derhjemme. Ja. Og der er heller ikke tryllestav med her. Nej, hvis der var tryllestav med, så ville hun have været... Fordi så hun tænkt på Harry Potter. Ja, men jeg tror altså, hun er politimanden. Så finder vi politikostyme. Sofia, nu du ser med på den her video på et tidspunkt, Sofia, så har vi kigget på det her troldmandssæt, men der er ikke tryllestav. Han står jo ellers med en tryllestav, Nadia. Jeg kan ikke mærke det. Nå. Ej, det tror jeg heller ikke. På det punkt. Tror jeg ikke også, der skulle stå, hvis der var en tryllestav i? Nej, det er ikke. Det er kun den der. Tryllestaven er heller ikke i, står der. Nej, så er det kun klædet. Her er der inklusiv politikasket. Ja, det tror jeg altså er mere henne. Det er også de der håndjern der. Og der er de to størrelser, så jeg tænker, hun skal have 110-128. 7-8 år, ja. Den tager vi. Altså må hun give sin søster skidt, så jeg er sikker på, at hun vil være politimand. Jeg tror, hun har altid været det, der, altså det dejligste barn på det punkt, fordi hun har, ja. Hun har aldrig valgt en prinsessekjole. Nej. Hvis hun skulle vælge her. Hun har aldrig valgt et af det der. Hun er lidt drengepige, ikke? Ja. Ja, og hun har også håndjern. Jeg håber, hun bliver glad. Hun vil hellere være en skelette eller et eller andet en prinsesse. Du er af med at sige, at vi valgte denne her til Sofia, og vi valgte at købe det her sæt til Sofia med håndjern til. Jeg tror, hun bliver glad for. Bevis mig, Nadia. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det legekøsning her. Ej, det er da også sødt. Det er da også billigt. Ja, 400. Hvad er det kostet før? Wow. Og se, det ser ret stort ud. Ser det rigtig stort ud. Og der er køleskab i og mikroovn. Ej, hvor er det da også sødt. Ej, de har nok sindssygt tilbud nogle gange, Nadia. Der står også, at du kan dreje der, og du kan lave mad, og du kan alt muligt vaske hænder, eller der er en lille vask. Ej, det er også sødt. Normalpris 1.700. Åh! Og sætter den til 400. Nu er jeg på pris 1.699. Hold da op, så sparer du også meget. Der er også et dukkehus bagved, Nadia. Ja, det kan jeg også godt. Hvad er det, du har valgt? To surprise bags, som mig og Holly vil lave en video med senere, hvor vi åbner, hvad der er i. Ej, vil du godt sætte to til mig, så kan Maja Sofie også få en hver. Og vi er ikke lige der. Der er jo bare sådan nogle tilbud. Er det virkelig værdi af 300 kroner? Ja, det kan være alt fra, og det kan jo godt være mange kvindeting der også, ikke? Ej, hvor er det spændende. Det må vi også prøve. Der er altså også tilbud her, Nadia. Wow. Det må vi prøve. Jeg skal altså lige hen med min megavogn her. Ej, prøv at se den her, hvor sød den er. Det er altså lige min stil. Wow, hvor er den sød. Der er den altså. Nå, nu sidder vi som sagt her på endnu en café med Nadia, og klokken er snart, tror jeg, 15.30, så jeg skal også snart hjem af. Men tak fordi I så med på den her video, og nu skal jeg lige også se Nadia og hendes mad. Jeg drejer lige kameraet. Kan man se dig? Ja. Kan man se dine nachos? Ja. Tak fordi I så med, og det har været en rigtig dejlig dag. Jeg håber også, I har haft en skøn dag. Tak endnu en gang, og vi ses.